det flyt der. Lidt stille, kom. Helt op. Næste. Ja. Kom så, hej. Fuck Tame. Hvad sjovt. Det går længere opad. Kom så. Hop. Der er langt op, men der er god kant. Kom så. Kom så, yes. Kom, ja. Kom. Sådan der, nu har du den. Spis den. Ja. Kom. Ja, kom så. Ja. Nice. Bare så. Sådan. Ja, sådan. Smukt. Fuck den lortetape.